Ej, jeg er da overhovedet ikke klar, når jeg siger sådan. Okay. Ja, men nu har I jo... Det er bare noget at sige, nu har jeg haft mulighed for at kigge rundt i... Ja, nu har I haft mulighed for at kigge rundt i huset her okay. Nu har I så haft mulighed for at kigge rundt i det her dejlige hus tæt på Haderslev Fjord. Der har været både, de har haft børnebørn, de er nok lidt ældre par, og de går meget op i naturen, siger I. Kaja, I har begge to et point. Okay. Nu har I haft muligheden for at se rundt i det her dejlige hus, der ligger lige ved Haderslev Fjord. I har nogle billeder foran jer, hvor I kan ligesom, hvem bor her? Er det kongehuset? Der har jeg som et sommerhus. Er det Arne og Irene Sørensen? Eller er det Kjeld og Hilde Haik? I har begge to et point. Så den, der gætter det, er jo aftens vinder. Altså, jeg sagde jo tidligere, at det nok kunne være Sushi og Leo, da det var et musikalsk hjem. Men de er her ikke, så jeg tror lidt, det er Kjeld og Hilda. Ja, altså jeg har jo tænkt lidt på, for at kigge lidt ud og sådan, og udenfor. Så tager jeg for. Du gætter. Eller, hvem gætter det? Altså, skal der være en, der gætter det? Ja. De er ude at rejse faktisk, men det ja. De også. Ja, det er godt. Det kan du godt nævne, selvom du ikke burde kende det andet par. De her to par, de var meget ude at rejse, og det var noget, de vi så om før, men jeg synes ikke, at jeg har hørt noget om kongefamilien være i Canada. Ja. Og så vælger du det andet par på grund af det. Så gætter du det. Fordi du nævnte det med Canada-bogen. Altså, umiddelbart så vil jeg sige, at for at kigge på det her flotte hus, så tænker jeg, at det er meget kongeligt, og så kunne det jo godt være dronningen og hendes mand. Og de er også meget ude at rejse og sådan noget, men så til gengæld så tænker jeg også, Arne og Irene Sørensen, altså de er jo også ude at rejse, så det er dem, jeg tænker lidt på. Men jeg har ikke hørt noget om, at dronningen og Henrik der, de har været i Canada, så jeg tror faktisk, at det er Arne og Irene. Ja, men det er rigtigt, så det... Ja. Jamen, de kommer jo ikke. Nej, så bare sige, om det er det rigtige par. Vent, du skal lige vente om. Jamen, Lene kan godt se det. Ja, det kan godt kigge. Lige meget med de andre. Okay. Ja, men... Så vent lidt om det. Det er klart, at du kigge, det er bestemt. Kamera. Okay. Du har ikke kamera herinde. Ellers så stod det ikke ved det her. Kom så. Ja. Det er korrekt. Det er Arne og Irene Sørensen, som bor her i et lille hus. De kommer desværre ikke i dag. De havde nogle trælse ærner, men de holder lidt fest. Og så må du også sige, at de aner heller ikke, vi er her. Nej, okay. Ja, men Lene, det er helt korrekt. Det er Arne og Irene, der bor her i havgyden. De ved ikke, at vi er her i dag, så... men du har vundet. Tak skal du have. Hvad har hun vundet?